kunne se på det nye tag, hvordan det ser ud. Jeg ser allerede, at der er nogle snaps her. Uff, da. Ja. Det er sus i takkerage i dag. Vi har stadigvæk stillet stående her. Op af vores bolig. Op af naboen også. Kom ind cyklerne. Herinde vi afleverer vores grene og blomster og sådan noget der visne. Ja. Og så kommer vi til de hvide garager her. Og bagved, der ligger hele travbanen. Travbaneområdet. Og der har vi en fin bil med min kajak på. Ej, hvor er den fin. Hallihallo. Hvad siger vi så? Jeg reklamerer stadigvæk for NATO. Ja. NATO bevarer freden, står der. Dam, bam, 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 bam. Ja. Det er helt tilbage fra koldkrigsårene, som de begynder at kalde den tid. Der har vi så en legeplads herinde. En ule. Der er en masse legetøj. Der er lige noget begroning der. Hold den op. Ja. Så er vi nede for enden. Blok 8, som vi kalder den. Stuelejlighederne har haver. Om bagved. Der har vi højen. Hov, undskyld. Og helt dernede. Hvor herre og fru Borella. Lars Borella og Anne-Marie. Ej, der kommer en bil. Der kommer en bil. Der er nogle pæne områder mellem blokkene. Har vi en lille hund? En snusende hund? Hvad snusende hund? Hvad siger du så? Ja, hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Ja, det kan jeg godt stå. Det er også lavet i Kina. Nå, hvor sødt.
Ja. Ej, nu kommer der en bil mere. Det er da forfærdeligt. Nu er vi ude på Orle Bjergvej. Han ser jo skummel ud. Ja, move it, sucker. Er det forsiden? Vi kommer på. Det er jo ikke forsiden, for det er et videokamera. Nå, okay, nå. Så det er... Nej, jeg har købt sådan noget gyro-agtigt noget her, du ved ikke. Så ja. Det ikke hopper, når jeg går. Nå, det og det er første gang, jeg er ude og lave en lille film om det. Nej, den skal stabilisere sig, det er en krig at få den stabiliseret 360 grader. Nå, jeg ved. Ej, ja. Det minder op på en cykelhjelm eller en skihjelm eller sådan noget. Jamen, der har jeg sådan en skrue på min gamle cykelhjelm. Ja, ja. Så hvis det er sådan ude i kajakken, så sætter jeg kameraet ovenpå der. Ja, ja. Så hopper danser ikke så meget, vel? Nej. Så får du set det noget vand. Det er fornemme apparatur, hva? Ja, det er meget skægt, ikke? Det er en lille bitte videooptager, hva? Genialt, genialt. Ja, det er meget skægt. Vi holder øje med DR1 i aften. Hej. Hej, hej. Ja. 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 Og 135, her bor jeg i. Ja, så er vi hjemme igen. Ja. Yeah. Suk. So.